fortæller, der kan tælles. Alligevel går det meste op i tal. Du rækker hånden frem og siger ja, ja. Jeg tænker, hvad ligger bag ved sådan et kald? Jeg har råbt så meget fra tagene, har været vidt omkring, har talt med store bogstaver, for ikke at lyde som ingenting. Jeg spurgte ikke nogen om noget, der ikke kunne gøres noget ved. Jeg drømte ikke om mere end det, der virkelig kunne ske. Hvis du spørger mig på tomandshånd, så lover jeg, så godt jeg. Nu er det ude i det store rum, hvor vinden tager det ned. Så går vi her langs søerne, som to en million. Vi kan stadig gå ved siden af, ikke være noget for nogen. Du tror, du kun er helt dig selv, du står der midt på rum. Du husker ikke mere, hvornår du sidst har talt med nogen. Oh.